Og hvad manden der ellers stemmer her. Vi skal lave en lille julecocktail her, eller en nytårscocktail, som jeg kalder det. Jeg har den her citron her, og citroner, de er jo, ja, limes og citroner, de kan godt være lidt hårde nogle gange, så der kan man lige tage og lige køre den med hånden her, sådan her, så får man lige safterne ud i citronen. Den er lige en kniv, og skal jeg over med. Så har vi en citron til vores citronpresser her senere. Det her, det hedder Mexican Elbow, men det behøver man ikke have. Man kan også bare have en almindelig citronpresser. Så den putter jeg her i omvendt, og så presser jeg den senere. Og så har jeg sådan en shaker her, som jeg har tænkt mig at lave. Vi skal lave en Bramble. Bramble, det er sådan en rigtig god gin og tonic alternativ, som er baseret på en gin og noget syrligt i form af citron og noget sukkersirup. Det her det er så fra vores jul. Den her rosmarinsirup, der er en twist. Men normalt der kan du bare koge en sukkersirup op på sådan cirka 2 del sukker og 1 del vand. Så det har jeg gjort med den her. Det er så rørsukker, jeg har brugt til den her. Og det jeg starter med, det er, at jeg presser lige sådan, jeg plejer at sige sådan en halv citron per person, eller per cocktail. Så den presser jeg her i. Og så den presser vel hernede. Og så prøver vi vores sukkersirup her. Der tager jeg også lige 2 centiliter. Jeg plejer at have sådan en målebær, men hvis du ikke har et målebær, kan du bruge en køkkenvægt. Så cirka 20 ml i en køkkenvægt. Det er sådan cirka sådan her. Og så tager vi vores gin. Det er en Aviation gin i den her tilfælde. Og det er i princippet lige meget bare bruge en yndlingsgin. Og der tager vi cirka 4 centiliter. En typisk cocktail består nemlig af 4 centiliter alkohol. Så tager vi lige sådan sådan. Og så har jeg sådan en æggehvide. Jeg skal bruge lidt æggehvide der. No. Hun lavede et video nu, så efter klipper var det den Jeg har lige lidt ren æggehvide her. Det er med til at få cocktailen til at skumme rigtig godt. Så der bruger jeg nok lige sådan en halv centiliter cirka. Sådan der. Og så skal vi have nogle isterninger, som vi shaker vores shots med. Så har vi vores base, som er en sweet and sour cocktail, som det hedder. Tager jeg bare den her på, og så skylder jeg. Og så shaker den cirka til der kommer kondens på den anden side af shakeren her. Men hvis du ikke har en shaker, så vil du også bruge en af de der piske ting, man har, de der ægge, der ligner, der har sådan en bund af en sodavandsflaske eller sådan eller jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Det plejer at være sådan en rød bøtte eller sådan noget, man kan bruge. Eller en, hvad hedder sådan noget, en termokande eller sådan noget, whatever du har. Så vi den her. Og så kan du vælge bare at hælde det hele over i glasset her. Hvis man er lidt finere på den, så kan man bruge knust is. Det ser lidt pænere ud her. Men så tilføjer vi lige lidt isterning her til den her. Og så tager vi lige twisten her på toppen, som er den her brumbærsirup. Der kan du bruge Monin, eller der er også en, der hedder 1883 sirup, som er rigtig god. Nu havde jeg lige den her hjemme. Og så hælder man lige så forsigtigt over her. Sådan cirka 2 centiliter. Og så bliver det sådan en fin en her. Og så kan vi
eller det kompliceret, så kan finde mig en vej, men stik ind fra genbrugsbutik, som faktisk lidt viser sig, at kan ikke hjælpe, jeg skal selvfølgelig. Og så fik han suppe til fra den intelligente krop hjemme til sådan nogle boller. Så har vi lige en sugerør. Den kan man også bare lige dele op i to. Det er sådan imellem tæerne, sådan at man læger sine tæer. En fin lille sugerør her. At placere Hvis man rigtigt gør og skal det hjælpe ekstra fint, jamen, så kan man også lige knude, eller hvad hedder det, knuste, kniste. skære en lille citron her, man lige kan Er det putte bare ud af snoren? som pynt. Hvor skal? Og så har vi vores rainbow. Smukt. God og godt nytår. Nej, den har jeg styr på.